Hej, og velkommen til Dinas strikkerier. Ja. Long time no see. Det er meget længe siden, jeg har optaget sidst. Som i meget, meget længe siden. Nu har jeg ikke lige tjekket, men det var før jul. Det var før jeg startede i praktik, tænker jeg også, som jeg husker det. Så det var tilbage i november måned. Jeg beklager, hvis jeg står lidt skævt. I må leve med det, fordi jeg har simpelthen siddet og finjusteret på min skærm. Og jeg kan ikke blive tilfreds. Så det bliver bare som det er. Jeg hedder Dina. Og det er mig, som sidder her bag skærmen. Og potter. For jer og for mig. Jeg bor i en lille by, der hedder Gelsted. Lidt uden for Herlufmagle. Og Næstved. Lidt uden for Herlufmagle, det lyder forkert at sige, fordi Herlufmagle er lige så stor by som Gelsted. Jeg bor 5 km uden for byskiltet fra Næstved. Mod Ringsted. Til dagligt, der er jeg mor til 3. En på vej mod 18, siger jeg, selvom der er et halvt år til. Og så har jeg Freja på 13, snart 14, som skal konfirmeres her lige om lidt. Og så har jeg Nora på 8. Til dagligt, jeg er egentlig uddannet social- og sundhedsassistent. Og har været i hjemmeplejen i alle år. Jeg er uddannet hjælper for 20 år siden, og assistent for 10 år siden. Men jeg har været i hjemmeplejen nærmest lige siden jeg gik ud af folkeskolen. Ja, men skulle prøve noget andet nu. Så jeg er ved at læse til sundhedsadministrativ koordinator. Det er afløseren for lægesekretæruddannelsen. Jeg bliver færdig i starten af 2026. Jeg ved ikke, om I kan høre bilstøj i baggrunden. Eller sådan lidt en susen en gang imellem. Det er simpelthen fordi, jeg har sat mig i min stue. Jeg sidder på min faste strikkeplads. Med benene op i sofaen. Fordi det er det, jeg synes, det er hyggeligst. Undskyld. Men her bliver simpelthen så varmt herinde, når solen skinner, og det gør den bare så dejligt lige nu. Så jeg har altså måttet åbne min havedør. Så slipper jeg også for at blive forstyrret af katten, der skal ind og ud hele tiden. Så jeg ved ikke, om I vil kunne høre det. Om ikke andet, så må I leve med det. For jeg laver det ikke om. Jeg er måske en lille smule ude af... Ej, det hedder ikke. Jeg har... Der var et eller andet ord, jeg sad og havde lige på tungen. Eller sådan et ordsprog. Nå, jeg er lidt ude af træning. Det var ikke det, jeg ville sige, men det var det blev til. Men det er okay. Jeg har længe gået og tænkt, i dag der skal det være. I dag potter jeg. Men så har min dag blevet til alt muligt andet, for der har sket ekstremt mange ting på privatfronten, sideløbende med mit studie. Jeg kan groft sagt sige, at jeg har aldrig i mit liv været så presset, som jeg har været i månederne, eller der gennem faktisk nærmest slut november, starten af december. Januar begyndte det at løsne lidt. Og det går fremad nu. Og det er ikke fordi jeg har været, altså jo, man vil sige, mine tidligere sygemeldinger har måske været med til at gøre, at det var lidt sværere. Men der har været rigtig mange ting udefra og med mine børn. Og det er bare sådan, det er. Og det har bare gjort, at ja, der er bare kommet ting i vejen hele tiden. Så har der været perioder, hvor jeg faktisk overhovedet ikke har haft lyst til at strikke. Jeg har følt det forkert, fordi at der var så meget andet. Og det er noget, jeg bare til et punkt, hvor jeg omfavnede det i stedet for. Jeg er strikket, når jeg har lyst. Og så lader jeg være med at have dårlig samvittighed over, at jeg ikke når at få lavet tingene. Men det hjalp lidt at sige, det var sådan det var.
Det er sådan, det er. Jeg strikker, når jeg har lyst. Jeg podcaster, når jeg har lyst. Det vil sige, jeg har ofte haft lyst, men så er der været noget, der har dukket op, og så er der et barn, jeg har måttet hente og køre og bringe, og nogle møder, jeg har skulle til, og sådan noget. Så det er bare ikke blevet til så meget. Sniksnak nok om det. Solen skinner. Jeg kan høre fuglene, fordi det kan jeg også, selvom døren ikke står åben, men jeg kan bare høre dem så meget mere, og jeg elsker min fugle i haven. Jeg har lyst til at gå ud og lave bede og grave ud og plante. Problemet er bare, at min yngste, han er så lille, så at alt der, hvor jeg gerne vil lave en masse ting, han har 2 store legestativer stående ude i haven. Vi har en stor trampolin stående ude i haven og legehus. Og der, hvor jeg gerne vil have bede, der står trampolinen og dækker for. Så hvis jeg skal have bede derovre, så kan jeg ikke se dem ordentligt fordi der står en stor trampolin. Så jeg er sådan lidt hele tiden, jeg ved at lave noget. Jeg skal i haven. Så jeg gider simpelthen ikke bruge krudt på det, når jeg ikke kan nyde det ordentligt. Og på et eller andet tidspunkt, så står der ikke en stor trampolin. En eller anden dag, så tager fanden nok ved mig, og jeg graver et bed. Og så er det det, jeg gør. Og indtil da, så finder jeg ud af det. Fordi SU og en konfirmation, min mellemste skal konfirmeres den 7. april. Men vi holder festen påske lørdag, fordi hun skulle egentlig have været konfirmeret på stor bededag. Og da de nye datoer så kom, så den anden dato, der skal vi i forvejen til konfirmation. Og hun havde forventet en aftenfest. Vi har en DJ, der altid kommer og spiller til familiefødselsdage, til de store fester og sådan noget. Det er fedt. Og det vil hun jo også gerne have. Og det hang jo bare ikke sammen med at skulle blive konfirmeret en søndag. Den store havde også aftenfest, og det var så på grund af corona. Der endte vi også med at holde festen på et helt andet tidspunkt. Vi holdt den dagen før. Vi var lidt trætte i kirken. Den her gang, der holder vi det så en uge før. Så vi sidder ikke med tømmermænd eller trætte sorte raner under øjnene i kirken den her gang. Så vi skal holde fest der påskelørdag. Maden er der styr på, som udgangspunkt. Jeg mangler desserten. Pynt er der styr på. Jeg skal lige købe nogle duer, nogle servietter, noget papirsdug. Vi skal være et festlokale. Og så tager vi det bare, som det kommer. Der kommer kage fra... Min store fik af mormor og morfar en kage. Hun var meget glad for Harry Potter dengang. Andrea Søllested, eller hvad der hun hed. Hende, der var med i den store bagdyst, som bor inde i Næstved. Kom med en stor Harry Potter kage til hende. Og hun skal også lave kager til Freja den her gang. Dengang der kom Andrea selv og afleverede det, fordi det var et ret stort chokoladeprojekt, hun havde haft kørende. Her der henter vi den vist selv, eller et eller andet, jeg kan ikke huske. Det er også fuldstændig ligegyldigt. Der kommer lækker kage. Så jeg skal lige finde noget dessert. Det bliver måske noget brownie med is. Det bliver 60 mennesker. Og så mangler jeg jo købe skrub af mad-agtigt, så vi lige har lidt natmad til senere. Men tingene er styr på, og så skal jeg jo lave en sang. Det er jeg ikke så god til. Jeg er faktisk rigtig dårlig til. Men det kommer nok. Nok sniksnak om alt muligt andet. Det er også blevet til en 9 minutters tid. Det var heller ikke meningen. Nå. Det er bare fordi, jeg så sjældent får kigget ind. Altså jeg drømmer over, og det har jeg snakket om før, at podcaste tit. Fordi jeg synes, det er hyggeligt. Men det er bare ikke realistisk for mig. Det er lige så vel som i perioder, så får jeg også set rigtig meget podcast. Og hånden på hjertet, jeg har lige haft nok en måned eller halvanden. Sigt 2. Hvor jeg ikke har kunne koncentrere mig om at se nogle podcasts. Jeg har ikke haft kunnet fokusere og sætte mig og nyde det. Og så skal jeg lade være. Jeg skal gøre det, fordi det er hyggeligt. Og jeg skal gøre det, fordi det gør mig glad. Og hvis ikke det gør det, så skal jeg bare slukke det. Og det, jeg har faktisk startet det nogle gange og tænkt, nej, nu skal jeg se. Og så har jeg måttet slukke det igen efter 5 minutter, fordi jeg har ikke været der. Og så er det bare sådan, der. Det er gudskelov noget til efterhånden.
Sådan helt inde i mig selv. Jeg har heller ikke fået deltaget i strikkearrangementer. Jeg kørte op til Marianne Knit by Heart en dag. Jeg vil rigtig gerne køre op til hende. Det er smadret hyggeligt at være hos hende. Det spænder bare rigtig meget ben, at der er 45 minutters kørsel frem og tilbage. Og det kan jeg godt mærke, når jeg så skal køre derop fra 9:30, og så er jeg hjemme kl. 11-agtig nogle gange. Så må jeg sgu nok hellere bare prøve nogle af dem herhjemme. Inde i Næstved, hvis det er det, jeg gerne vil. Men der er noget nyt i ærmet. Det kan jeg jo så fortælle, det er en butik. Jeg kommer til at tale om hende nogle gange, og det er ikke fordi, der er noget reklame fra hende, eller noget som helst. Jeg har nævnt hende de andre gange, det er hende, der har Knit by Bur. Hun er ved at lave en ny butik på gården, hvor hun har sin butik. De vil lave længe, hvor de renoverer, og det bliver pissefedt. Jeg har ikke været ude at se det, jeg har fulgt med lidt på Instagram, og jeg tror, det bliver mega godt. Hun har lige reklameret i dag, for kvarter siden-agtigt, at hun har åbningsfest den 13. april, forventer hun, i hendes nye butik. Det glæder jeg mig til. Jeg kan ikke komme til hendes åbningsfest, det skrev jeg også, fordi der er jeg i Odense. Jeg skal på en længe ventet overnatning med min mand. Det har vi ellers gjort. Vi var gode til i en periode, men de sidste par år, der har vi været rigtig dårlige til det. Men vi tager til Odense på Hotel Commonwealth for et gavekort, han har liggende fra hans gamle arbejde. Han har lige skiftet arbejde her efter julen. Ja, det var en af alle de ting, han lige fik i hovedet lige før jul, da han gik på juleferie. Så han skifter arbejde nu her den 1. februar. Det har resulteret i, at han kommer hjem, når vi sætter mad på bordet. Men han er glad, og han har det godt. Og der bliver sat pris på ham, og der bliver set ham for den han er, og det han kan. Og det er mega godt. Og jeg kan godt lide det, han er på kører og laver skruefundamenter for et firma, der egentlig holdt til i Nykøbing, men det er jo i hele Danmark. Så jeg har heller ikke fundet mig noget studiejob, og det er jo også lidt ufedt i forhold til økonomien, men det er sådan, det er. Nå. Men vi skal derover. Okay, undskyld, hvis jeg ruller ud af alle mulige tangenter. Det bliver sådan noget. Men det er lige sådan, det er i dag. Jeg har ikke været så god til at lige holde notater i forhold til, hvad det var, jeg egentlig gerne ville sige, så jeg bare sat mig. Og så har jeg prøvet at skrive lidt ned, sådan, så jeg bare lige med farvenummer eller et eller andet, hvad ved jeg. Det er også lige meget. Jeg bliver 40 i næste måned. Det glæder jeg mig til. Jeg er ikke bange for at blive 40. Jeg er faktisk rigtig godt lide det, hvor jeg er i mit liv lige nu. På mange punkter. Jeg har en veninde, der er 11 år ældre end mig, og jeg elsker, når hun siger til mig, for det er hun altid i 30'erne. Det er starten af 30'erne. Midten af 30'erne, sagde hun altid. Dina, når du kommer i 40'erne. Det er nogle rigtig gode år. Det er der, hvor det hele sådan mange gange falder lidt på plads ind i dig, og du finder bare en anden ro og dig selv på en anden måde, og det er rigtig godt. Så jeg glæder mig. Helt vildt meget til at blive 40. Det er fordelen, når man har nogen, der er så meget ældre. Der er man altid noget at se frem til. Nå. Sniksnak. Potterware. Hvis vi skal til det egentlig handler om, fordi min kanal her handler jo om strik og garn og lidt hækling i dag faktisk også. For det var det, jeg gjorde, inden jeg strikkede. Jeg kan ikke huske, om jeg har haft den på før. Men det er min peacock bluse fra Lene Holme Samsø. I kan se det fine mønster. Og den er, elsker den her kant. Og så bag på nakken, jeg ved ikke, om I kan se. Jeg prøver lige at vende ryggen til. Og har jeg sat nogle... Nå, der er sat nogle fine perler. Jeg synes faktisk, jeg har fået lavet den lidt for stor. Den er så lidt for loose. Det er sådan en klassisk ting. Jeg sad faktisk og snakkede med min veninde fra Slagelse om det. Kæft, vi får altid strikke for stort. Nå, den er sådan lidt loose. Og jeg ser lige nu har jeg lige stoppet ned i buksen, men ellers så går den faktisk helt ned under numsen. Ja, den kunne måske godt bare have været den her længde.
Men samtidig med, så hader jeg, når de er for kort. Den får bare lige sådan en... Ja. Den er mega varm. Det er også derfor, jeg oveni måtte åbne døren. Den er strikket i Lana Gatto. Må det vel være? Ja, Gatto. I en pearl. Og en mohair. Ja. Og taget betragtning af, at jeg siger, at faktisk ikke nogen af de bluser, jeg strikker til mig selv, er jeg sådan bare synes sidder lige i skabet, så jeg er faktisk glad for den. Den er lækker blød, og den her mohair, den er også dejlig blød. Det er nemlig en af de ting, jeg kan lige nævne for det næste ting, jeg tager frem. Det er fra Leneholm i Samsø, til dem, der ikke ved det. Og så kommer der et projekt, der minder lidt om det. Jeg ved ikke, om jeg skal sige reklame, fordi det eneste, jeg har modtaget, det er opskriften. Jeg skulle teste. Ellers så har jeg købt farvet garn selv. Men jeg skulle teststrikke den, der hedder La Luna fra Line Hollesen på Instagram. Og det jeg godt kan lide, igen, hals. Og så har den ligesom lidt feminint i det her. Så har den de her udtagninger, som faktisk fortsætter ned på både for- og bagside. Og den har både ved ærmerne her, og i bunden er det samme hulmønster, der kører. Der er måske en lille lighed på nogle punkter, der betragtning af. Og jeg siger, at jeg er mest glad for grøn og blå. Nå. Jeg har selv farvet et strømpegarn. 4 fede. Den ser sådan her ud. Jeg har farvet 4 fede strømpegarn. Og så fandt jeg den mohair, jeg synes, der gik bedst til i farven. Det var så en Kid Silk fra Drops. Jeg havde egentlig tænkt, at jeg ville have haft en Alpaca 1 til, men jeg synes ikke, der var nogen farver, der sådan ramte lige det, jeg havde i mit hoved. Det her, det er farve 31, den her. Og den er smadret fin. Blusen vil jeg sige, hvis man ikke er til de helt korte bluser, så skal man lige forlænge den lidt, inden du laver den der 10 cm drejet rib. Jeg skal sige, man kan måske også være en lille smule glad for drejet rib. Fordi det er drejet ret det hele. Men det er fint. Hvis jeg tager den her, kontra den her, kontra dem jeg har, der er strikket i en silk mohair fra de forskellige håndfarver. Jeg havde en på i går, der er strikket med også en håndtråd strømpegarn. Nej, den er bare almindelig merino superwash. Men med en, som jeg også selv har farvet. Og så er det sådan en ladybug mohair. Den er så lækker blød. Den her, den klør en lille smule, eller ikke klør, den er lidt mere stiv. Mohairen er ikke sådan lækker glat blød, eller man skal sige. Jeg kan godt mærke forskel på dem. Jeg kan sagtens have dem på, det er slet ikke det. Men jeg kan også godt mærke forskel på dem. Jeg skal helst gerne have noget indenunder. Fordi den er lige kort nok, synes jeg. Jeg har ikke så mange højtallige bukser. Det kunne jeg skulle anskaffe mig det. Men den er flot. Den er fed. Og jeg er pisse stolt over det garn, jeg fik farvet. Altså, det må jeg godt sige.
synes virkelig, det blev flot. Det var egentlig ikke det, jeg havde i tankerne sådan lige til at starte med, da jeg gik i gang. Også fordi jeg var lidt udfordret. Jeg plejer kun at farve på 3 fed ad gangen, og her der vidste jeg ikke, hvor meget jeg skulle bruge, så jeg skulle farve på 4 fed. Det gav mig lige lidt pladsproblemer, så det tog lige lidt længere tid og sådan. Jeg måtte lige farve lidt ekstra og komme lige lidt ekstra. Det blev faktisk lidt mørkere, end jeg havde regnet med. Men jeg er så tilfreds. Jeg er så glad for farvespillet i den. Altså. Og jeg har ikke, alterneret imellem federne. Jeg tror, jeg gjorde det i starten. Af de første 10 pinde, og så tror jeg opgav det. Synes jeg selv er godt tilfreds. Og det er jo det vigtigste. Så. Og nej, jeg er heller ikke sponsoreret af Knitwear by Markie, kan man sige. De næste, der kommer, det er Knitwear by Markie. Men jeg elsker mine tasker. Det var det. Da vi så var nede hos... da jeg var nede i Knit by Bur og købe, fordi det købte hos Knit by Bur. Da jeg var nede og købe det, der havde jeg min søn med, og han forelskede sig, og jeg tror, jeg viste det sidst, i noget garn til en Celeste sweater. Den fik jeg færdig den anden dag. Den har ikke, altså det har faktisk været den, der har holdt lidt, fordi jeg kæmpede lidt, for jeg vil gerne lige nå at få den færdig. Celeste. Han er meget sart på sin krop. Og undtagelse af fødderne, sjovt nok. Men det har jeg snakket om før. Så de andre, jeg har lavet, selvom jeg ikke synes, de græsser, så pointerer han, at de klør. På skiferien, der kunne han så godt rende rundt i dem, jeg havde lavet til ham i uld fra Grete Lux. Men der blev sagt, at det kløede. Men han kunne godt have det på alligevel. Han gik bare ikke med dem herhjemme. Han tog dem ikke selv. Så vi prøvede at indgå et kompromis. Han forelskede sig i den her Drops Merino Extra Fine. Og valgte de her farver. Den øverste er bundfarve, og de andre var mønsterfarve. Bundfarven var 50, og så har vi en 49, og en 51, 31 og 18, hvis man er interesseret i det. Det er første gang, jeg strikker i det her. Jeg har fået at vide med min veninde, det voksede. Så jeg havde lavet den kun lige så den passede. Jeg er sgu ikke helt vildt med at strikke med det. Jeg synes, det splitter lidt, og altså, det er da rart at have fat i. Det er det. Det klør og krasser på ingen måder. Men jeg synes også der, hvor jeg har skulle skifte garnnøgle. Jeg synes, der er nogle ikke så pæne overgange en gang imellem. De sidder primært på ryggen. Men nu flytter jeg lige min kaffe, så jeg ikke jogger ærmet ned i. Men det er blevet smadret fint. Men jeg synes, når jeg sådan kigger på ryggen af den, jeg ved ikke, om I kan fornemme det. For eksempel der. Så selvom jeg har prøvet at spytsplejse, jeg ved ikke, om man kan spytsplejse superwash behandlet garn på den måde. Det er gået fint. Jeg har gjort dog nogle lange strækninger, så jeg var sikker på, at de ligesom hæftede. Men der var nogle af stederne, hvor jeg slet ikke kunne få det til at lade sig gøre. Så der lavede jeg sådan en overgang, og jeg synes bare, det er blevet grimt. Det er også lige meget. Det sidder på ryggen. Nora synes, den er fantastisk. Jeg synes faktisk også, den er blevet flot. Og den voksede i vask. Og da han prøvede den, der prøvede han den, hvor han havde en lang bluse ind under. Så jeg er spændt på at se, hvor meget den ligesom vil glide på ham. Er det slemt, så ryger den i tørretumbleren. Kan han gå med det, så må det jo være mit alternativ, når jeg skal strikke til ham. For jeg vil jo gerne lave noget til nogen. Det eneste mine børn vil have,
Jeg har den ældste, hun godt tænkt sig at strikke sådan et par krokodillestrømper, hun har fundet. Og der bliver jeg den der, ej, det kan jeg ikke finde ud af, agtig. Hvor jeg bare ikke tror på min egen kunne og gøre og lade. Når jeg ser på de der strømper, tænker jeg, holy, det kan jeg ikke finde ud af det der. Så den tager jeg mig lige mod til. Og ellers så er det bare Nora. Ja. Jeg har, er det 4 eller 5 nøgler tilbage i bundfarven? 4, tror jeg. Plus den her. Ud af 10 nøgler, jeg har købt. Så jeg kan nærmest lave en til. Han sagde i hvert fald, at han var super glad for den, når han meddelte mig, at den kløede i hvert fald ikke. Knitwear by Marky. Upti-bupti. Det er faktisk det eneste, jeg har fået færdigt i de her mange måneder. Som jeg lige mindes det. Ja, jeg strikkede kun på La Lunaen. Og når jeg siger kun ikke, alligevel så har jeg jo været lidt over en måned om at lave den, tror jeg. Det var, jeg begyndte på den lige før jul. Og jeg var færdig. Jeg var færdig ved sidste januar. Midt i januar. Det kan jeg ikke huske. Det er også fuldstændig ligegyldigt. For mig handler det ikke om, hvor hurtigt jeg er om at lave tingene. Så. Ja. Knitwear by Marky. Det er også den sidste af dem. I den her gang. Så er vi nået til, hvad jeg har på pindene. Den her har I set før. Det er min Curvy Cable sweater fra Flytre. Skal jeg lige se, hvad der er for bag. Jeg har fået sat af til ærmer og fået strikket de første 2 cm. Men det har den her snoning, der går ned. Og så griner jeg en lille smule af mig selv, fordi den snoning, den går ned på siden. Og den her var jeg gået i gang med indtaststrikken. Og hvad er det, der er på den, jeg lige har strikket? Går raglandmønstret ned igennem på begge sider. Så de minder sådan en lille smule om hinanden. Den strikker jeg i Puna. Også for drops. Jeg måtte jo prøve at finde mig lidt alternativer til min SU-økonomi. Så jeg ligesom kunne prøve at være lidt mere med det jeg gerne ville, men ikke brugt 1200 kroner på en bluse. For det har jeg simpelthen ikke råd til den dag i dag. Jeg har ikke 1200 kroner til garn til én bluse. Altså, havner jeg ud i det, så er det virkelig fordi, så er det enten fordi det er noget gave eller gavekort jeg får. Eller så er det bare, altså det der bare slår benene fuldstændig væk under en. Og jeg tror ikke engang jeg vil tillade mig at gøre det. Jeg har nogle af de andre jeg har haft lavet, det er 1200 kroner, når jeg sidder og regner, og så bliver jeg sådan en lille smule. Det er sindssygt mange penge for en bluse. Og jeg vil aldrig gå ud og købe en bluse til 1200 kroner. Hvad? Undskyld mig, fanden for mig til at gå ud og bruge 1200 kroner på garn. Og 2 måneder på at sidde og strikke den. Og så er det i orden. Det er lige meget. Ja, det er fint. Jeg kan godt lide den. Men jeg kan godt mærke, at min bevidsthed omkring det er blevet noget anderledes og skærpet. Nå. Det er Puna. Den er jeg spændt på. Den er sådan blød vamse. Det er et alpaka-garn. Jeg kan ikke huske, om det er 100% alpaka. Det skal jeg lige finde. Jo, det er. Og den er super blød. Min søn vil synes, den krassede. Det er jeg ikke i tvivl om. Jeg synes på ingen måde, den krasser. Jeg har haft vist før. Det er den der. Den er egentlig strikket med noget mohair.
Men jeg havde lyst til det her. Så det er sådan min bliver. Jeg har begyndt at bruge sådan nogle her. Ja, det var pindestopperne, jeg tænker på. For nu har jeg set nogle podcaster efterhånden, så jeg synes, der var lige en periode, hvor ligegyldigt hvilken podcast startede, og hver gang de hævde et eller andet projekt op af en taske, så røg det af pindene. Jeg tænkte, det gider jeg simpelthen ikke. Så det kommer ikke til at ske her. Så, ja. Og så er det min Lantern Moon. Dem er jeg faktisk rigtig glad for. Virkelig glad for. De er så dejlige at have i hænderne. De er faktisk lidt mere behagelige at have i hænderne end jeg har ellers altid strikket på Nipro Symphony, eller Symphony, eller hvad fanden sådan det hedder, undskyld mit franske. Men jeg synes faktisk, de er lidt mere lækre at have i hænderne. På en eller anden mærkelig måde. Så overvejet at ønske mig nogle flere løse pinde af dem, men har ikke gjort det endnu. Så har jeg kun et igangværende projekt. Title, eller socks fra Majs Knitwear står der. Jeg har købt dem på Ravelry. Men den er ikke aktiv derinde, fordi det er en af mine strikkebekendtskaber, børnenes, en af legekammeraternes mor, en af mine svigerdøtres mor. Nora har 2 kærester. Den ene er Line. Og Lines mor, hun bor lige længe hernede og strikker også. Og da hun skulle finde den, der kunne hun ikke købe opskriften inde på Ravelry. Så jeg ved ikke, om du ikke kan købe den længere faktisk. Den var med i Jaffa Labs strikkeudfordring sidste år. Og jeg har faktisk været rigtig, rigtig glad for de strømper. Jeg synes, det har været et af de pæne par strømper, jeg godt kan lide. Og så kan du bruge lidt rester på den, sådan ting. Det var ikke. Jeg kunne bare rigtig godt lide den. Så jeg var rigtig, rigtig glad for den grønne trøje, jeg havde lavet. Det er en af dem fra Knit by Mondrup. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Den hedder Gardens et eller andet. Jeg tror, det er den fra juni måned. Det er den, jeg har lavet med den grønne bluse i. Og jeg synes, den er så flot. Så den tænkte jeg, nu vil jeg lave strømper af. Så fandt jeg bare en mørkegrå ved at tage op skabet. Mørkegrøn. Det er den, der har 147. Og så satte jeg de 2 sammen. Det er den her. Det bliver så fint. Jeg har så set, at jeg har lige misset en streg. Så den er lige blevet en omgang kortere, tror jeg, end de andre, jeg har lavet. Men jeg prøvede dem lige på, da jeg opdagede det, og det sidder fint. Så det er lige sådan, de her bliver. Jeg tror, de lille, jeg har, eller Brodora, jeg strikke, der er lige en enkelt streg mere på inden tåen. Det der er, jeg strikker med skrå og tå, når det er til mig selv, og en shadow wrap heel. Den passer bare bedst, fordi jeg har sådan en dejlig beskidte strømper. Sådan en tå der. Og det gør bare, at hvis jeg har en almindelig båndtå på, jamen så drejer den rundt om min fod. Men den skrå tå, det er bare, det ser lige blot, så sidder den der. Så. Jeg synes, de er så fine. Jeg kan rigtig, rigtig godt lide måden, de er lavet på. Jeg kan. Og en god måde at få brugt nogle af de der håndfarvede rester, man har, hvis ikke man lige er til tæpper. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at strikke et tæppe. Og jeg har da også luret lidt på den Jaffa Labs har lavet. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder lige nu. Hvor det er sådan nogle trekanter, der er sat sammen. Jeg ved ikke, om det nogensinde bliver til noget for mig. Tasken, den har jeg købt af Trillemor, eller
Ja, Trillemus. Mette Trillemus. Instagram. Hun lavede til mig, jeg synes, den er så fin. Tæppet kom lidt frem i forbindelse med... Jeg ved ikke, om det var mig, jeg gik i gang med det i forbindelse... Fugle nøje, mine fugle, eller i redderkasserne. Jeg ved ikke, om Mette, eller om Maja gik i gang med det i forbindelse med, at Charlotte Horslev lavede den der besatte minier. Men jeg har forelsket mig lidt rigtig meget i det. Men jeg er også bare, altså jeg er der, hvor jeg deltager ikke rigtig i nogen sammenstriks. Fordi det får givet mig noget stress, og det giver mig noget og uopmærksomhed. Og lige pludselig så gider jeg bare ikke. Mange gange, når jeg teststrikket, så når jeg altid til sådan et punkt, hvor at jeg mister lidt interessen i det. Det gjorde jeg ikke med den lille teststrik, fordi det er faktisk den første. Jeg synes, der har været pisse sjov fra start til slut. Så. Ja, og det samme med samstrik, teststrik, samstrik. Det der med noget, jeg skal nå inden. Hvis jeg skal være færdig med tingene, så bliver det sådan noget stresshalløj. Det gider jeg sgu. Så kan jeg lige så godt bare lade være. Og så strik det, jeg vil, når jeg har lyst. Jeg er sådan en smule, det er fordi, jeg kan så kigge over på redekasse, jeg har. Og er det musvitterne, der flyver frem og tilbage med alt muligt ned i redekassen. Det er bare sådan en, min datter, hun havde lavet i første klasse, som har ligget og gloet ude, eller anden klasse, der ligger og gloet ude i vores skur. Og da jeg fandt den sidste forår, så tænkte jeg også, så sætte lortet op, fordi så har vi da sat den op som pligt af mor og far. Jeg havde ikke forventet, at der var nogen, der flyttede ind i den, lige snart vi havde sat den op. Men det er der. Og jeg kan lige sidde og kigge på den. I'm a crazy bird lady. Det er dejligt. Nå. Så jeg får ikke rigtig deltaget sådan i dem, med mindre at de passer ind i noget. Altså nu er lige Celeste-sweateren, den har jeg lige tagget det her lommen fuld af uld, der har sin forårsrengøring. Der har jeg lige tagget, men det er jo ikke en ting, jeg har startet op for at deltage i en samstrik. For det gider jeg ikke. Som udgangspunkt. Fordi så stresser jeg mig selv, tror jeg. Det skal være sjovt, og det skal være hyggeligt. Det skal være noget, jeg gider at tage frem. Så. Og der er faktisk kun et igangværende projekt. Det er sådan et skørt ongoing. Det her, det er min gamle hækleboks. Der ligger alle mine hæklenåle nede i. Jeg har lige købt... Sidste år prøvede jeg at hækle en hel masse påskeæg. Og kom fyld i dem. Jeg synes, de blev så hæslige. Jeg brugte penge på opskrifter. Jeg prøvede selv. Og de var bare lort. Så i år der har jeg simpelthen købt flamingoæg. Så jeg kan få nogle pæne, runde påskeæg. Jeg har købt 3 størrelser. Og så sætter jeg mig bare og hækler. Ud. Indtil jeg kan se, at det passer. Hækler jeg op, og så sidder jeg bare og sjuser. Den her har jeg hæklet på 2,75. Jeg synes, den er en lille smule hullet. Så jeg vil gerne prøve 2,5. Problemet er bare, at jeg kan ikke finde min... Jeg hækler med Clover Amore. Det er dem, jeg synes, der er bedst. Den ligger bedst i min hånd og glider bedst i garnet. Jeg kan ikke finde min 2,5. Nogen steder. Alle de andre, jeg kan finde, det er de der billige Infinity set, man får med gratis fra Rito eller et eller andet en gang imellem. Og det magter jeg ikke. Den er fin nok, når jeg skal stikke med nålen ind igennem. Men når jeg skal ind og trække garnet tilbage, så flosser den garnet, den river det på vej ud, og det bliver bare noget lort, undskyld. Så jeg er ikke nået særlig langt. Så nu skal jeg lige ind i byen og se, om der er nogen inde i butikkerne derinde, inden jeg bestiller på nettet. Så jeg kan få hæklet en masse påskeæg. Vi skal til påskefrokost hos min moster om den første. Og der vil jeg rigtig gerne have en 3-4 æg med som pynt, som gave.
Det tænker jeg, det kan jeg sagtens nå lige op til konfirmationen og alt muligt andet. Men det kan jeg. Det kan jeg sagtens. Plus at jeg også lige kan nå at hækle nogen til mig selv. Nu har jeg i hvert fald flamingoæggene til det. Ja. Jeg tror ikke, jeg har gang i noget mere. Men jeg har faktisk købt, selvom jeg sagde, at jeg ikke skulle. Det kom sig af. Jeg sagde Nidbar Mondrups garnklub op de sidste par måneder, for jeg sagde, at det er simpelthen råd til. Og fordi jeg synes, der havde været en del, jeg et eller andet sted ikke synes var specielt mig. Og jeg har solgt en del, og jeg har lavet 2 projekter, hvor jeg har været ude og købe mere ind fra andre, for at kunne lave en bluse. Jeg har også lavet vesten, det er fra Visenit. Der har jeg lavet en mellow slipover, tror jeg det var, den hed. Jeg kan. Men da jeg så opsagde, så begyndte det bare at være garn. Jeg synes, det var mega fedt de sidste 2 eller 3 måneder. Den første måned fik jeg ikke købt. Det vil sige, jeg købte ikke nogen af de sidste 3 måneder. Og jeg kunne bare mærke, men det var det-agtigt. Så i januar, da jeg startede op med at købe den første garnklubs, det var så birkefiber. Den, der hed Svensken, gik over isen, hvor jeg troede, den ville være grå, men som så var blå. Og da jeg så den, Nidbar Mondrup havde lavet for, ja, hvad hedder den i år? Den hedder Lord of the Yarn. Med tema fra Lord of the Rings. Prøv, jeg har ikke set nogen af dem. Jeg har hverken set Game of Thrones eller The Rings, Lord of the Rings. Overhovedet ikke. Men hun farver flot. Og jeg kan godt lide mange gange, hun rammer min æstetik bliver... Mine øjne nyder det. Så kommer hun op med januars. Og det var lige det, jeg ville have haft. Ønsket og troet. Dengang jeg så Svensken gik over kløften, så jeg bare sådan lidt, nej, nu stopper det. Nu! Jeg bliver nødt til det. Og der kunne man jo så pre-order den, selvom den her var, altså efter hun havde været ude med den. Og så kunne man også pre-order nogle af alle de andre. Og jeg havde specielt været vild med november og december. Det eneste, jeg sådan lige havde lidt, det var, at decemberen, den var rød, minien, og meget rød, og det er jeg nødvendigvis ikke til. Det her, det var vist november, The Fest, fordi den kom jeg også selvfølgelig til at bestille. Nej, den købte jeg. Slutter fra, den har jeg købt over Recraft. Eller hvad? Ja, den købte jeg over Recraft. Det mener jeg. Det er også fuldstændig ligegyldigt. Jeg fandt den, købte den. Og i stedet for december måneden, der var rød, så forelskede jeg mig mega meget i den her. Det er sådan lidt kontrasten til den anden. Altså til den blå. Bare i nogle rosa. Der er også nogle blå. Alt muligt spændende i den. Den kommer jeg til at købe med. Det gik helt galt. Det var godt, jeg også har solgt nogle gange. Fordi så forelskede jeg mig i den her, der hedder Spring Valentine. Den synes jeg også er så fin. Og så gik det jo hverken eller bedre, end jeg sagde, prøv her, jeg har haft noget abonnement på noget lydbog, som jeg ikke har lyttet til i 1,5 måned, fordi jeg ligesom var blevet tør for bogserier. Og jeg kunne ikke rigtig finde ud af, hvad jeg ellers skulle gå i gang med. Så jeg tog en beslutning, og så sagde jeg det op. Jeg sagde, nu har jeg betalt til noget, jeg ikke brugt.
Det har på ingen måde givet mig nogen glæde, hverken hvad jeg er modtaget eller noget som helst. Det kan godt være noget af gangen, at jeg ikke lige får strikket med i første omgang, men jeg får en glæde ved at få det. Så jeg opsagde med lydbogen, og så startede jeg på det andet sted for at tænke, det var måske mere fornuftigt. Og så fik jeg februars måned. Normalt er jeg ikke til det her, den farve. Altså det er jeg ikke. Det er ikke sådan en, jeg vil lave tøj i. Men jeg har den største lyst til at lave et Sofie-skarf. Jeg har ikke lavet nogen af dem endnu. Og det er ikke nødvendigvis Sofie-skarf. Men sådan et lille tørklæde, du lige kan have på. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg har den største lyst til at lave sådan et af den her. Fordi det er også bare, det er så dejligt. Det kunne jeg godt finde på. Den ligger og lurer lidt endnu. Og så, nu er vi så langt ind i måneden, så jeg tænker, at I alle sammen har fået. Og så den her måned. Den er sådan grønlig i sådan en ikke duset og alligevel duset. En pistache uden at være pistache. De kalder den for second breakfast. Eller hun kalder den. Jeg synes den er så flot. Det gør jeg virkelig. Så indtil nu har jeg ikke fortrudt et øjeblik, at jeg har byttet mit abonnement på en bog, eller på lydbøger, til garn i stedet for. Ja. De kom lige med ned i min Marius hyggetaske. Ja. Ellers så har jeg ikke det store. Min stue er blevet malet siden sidst, I så. Jeg podcastede hernede. Det var meget, meget tiltrængt. Jeg bor i sådan et gammelt 70'er hus. Alt står originalt. Det er originale køkken. Lågerne er så nedslidt. Og jeg kunne så godt tænke mig engang, at man må gøre noget ved noget. Jeg ved godt, vores plan er, at jeg skal gennemrenovere på et tidspunkt. Men vi bliver lige nødt til at prioritere en uddannelse til mig først. Og det gør jo så bare, at renoveringen den bliver udsat lidt længere. Så det er slidte gulve, det er nedslidt køkken, det er bare... Men det er sådan, det er. Nu har jeg boet her i 10 år. Som jeg lige skal klare den 3 år mere. Det går nok. Det tænker jeg i hvert fald. Men vi fik ordnet stuen. Jeg ville gerne ordne køkkenet. Det siger jeg overvejede, at man skulle slive låger ned og male dem engang. Det har vi gjort med nogle af de andre. Vi har de gamle låger i soveværelset. Elsker mit soveværelse. Dem har vi slivet ned og tapseret. Dørene har vi lige slebet en gang og malet. Og på børnenes værelse har vi slebet de gamle låger ned og malet dem. Så selvom det er et større projekt, så kunne jeg godt finde på det, fordi undskyld, det kan godt være, at lågerne er slidt udvendigt. Og det trænger til en ny bordplade og et nyt komfur. Men skabslågerne og skabene fejler i bund og grund ingenting. Og hvad vi måske burde sætte nogle andre hylder af på et tidspunkt. Og måske gøre det en lille smule mere praktisk. Men det er jo ikke... Det er jo kun udenpå, det er slidt. Det er jo lakeringen på skabene, der er slidte. Det er jo ikke fordi skufferne ikke kan åbne. Det er ikke fordi tingene er mega skæve. Så er der lige sådan en pynteliste. Den der plastikliste, du sætter på kanten af lågen der, når du åbner. At den er gået af nogle steder. Men det er jo at købe en ny og stryge på. Altså, det er ikke så slemt igen. Men jeg ved også godt, at når jeg først begynder, så vil mere have mere. Og så er jeg bange for, at det stikker af ud i køkkenet. Fordi så vil jeg jo gerne have flyttet mit køleskab over, og jeg vil gerne have en skabsfryser ind, virkelig en fryser indenfor. De står udskuret. Den lille, jeg vil gerne have en ny stor på størrelse med et stort køleskab. Og så vil jeg gerne have flyttet min ovn, den står ude i bryggersød. Sindssygt upraktisk. Min bryggersød forlænges med køkkenet, men det er bare pisseirriterende altså.
så ville jeg jo gerne have lavet, jeg har et vitrineskab stående, det ville jeg gerne have flyttet. Og så der, hvor køleskabet står nu, ville jeg jo have lavet højskab. Og så trænger det virkelig til en ny bordplade og nyt komfur. Men inden jeg ser mig og blinker med øjnene, så er det jo 15.000, hvis det kan gøre det. 20.000. Jeg kan ikke engang gøre det med 15.000, for der skal købes nyt højskab. Altså, og så er vi bare ude igen. Så er det måske bare nemmere at lade være. Fordi jeg har ikke 15, 20, 25.000 til at lege mit køkken. Og jeg ved, at vi begge to vil sige, både min mand og jeg, når først vi begynder. Altså, jeg vil sgu også godt lide at gøre det der. Det er også fjollet, at vi ikke lige gør det der. Og så stikker det bare af. Hvem ved lige nu siger jeg, at vi ikke gør det, men jeg kan ikke give nogen garantier for om et år. Så. Ja. Næste uge er tværfaglig uge for mig på skolen. Ikke en uge, jeg ser frem til. Faktisk overhovedet ikke. Så går jeg på påskeferie. Og så starter vi stille og roligt op igen. Jeg er afsted 2 til 4 dage om ugen, som regel 3, synes jeg. Men der er nogle gange omkring plus 100 siders læsning nogle gange. Det vil sige, så er der nogle gange kun 50 sider, men så er der lige 2 film og en artikel og alt muligt andet. Og det har jeg bare sådan 3 dage i streg måske. Og det kan være rigtig svært nogle gange, specielt lige nu. Vi har opvisningssæson, eller tid på året jo. Så er det rigtig, rigtig svært at nå at følge med og have noget ved siden af. Det har været pisse godt med mine Celeste-sweateren. Fordi der har faktisk kunne sidde og strikke samtidig. Fordi det bare har været glat strik. Det har faktisk været en fed fordel. Den anden dag, da vi sad her i jura i skolen, der fik jeg strikket et helt ærme stort set. Jeg manglede 10 runder og 15 omgang rib. Da jeg kom hjem nu. Selv jeg spytter lidt. Så. Ja. Så jeg ved ikke, hvornår det passer ind igen. Og jeg dukker op lige pludselig. Ja. Det er ikke helt tæt med mig. Nu begynder solen at flytte sig. Nu begynder skyggerne at ramme lidt anderledes. Så det passer nok meget godt med, hvad jeg skal runde af. Ja. Vi ses, når vi ses. Tak fordi du kiggede med. Hvis du vil være... Altså der, hvor jeg er mest aktiv, det er på min Instagram. Og i perioder er jeg rigtig meget aktiv. I perioder er jeg overhovedet ikke aktiv. Men jeg selv lægge på. Jeg er inde og kigge og kan godt finde på lige en kommentar her og der, og synes godt om her og der, og besvare, hvis der er nogen, der skriver til mig. Men jeg lægger ikke så meget på altid. Men det er der, jeg er mest på. Jeg forsøger at bruge min Ravelry i forhold til at lægge mine projekter ind. Jeg gider simpelthen ikke lægge mit garnlager ind. Det er jeg ikke noget til endnu, jeg synes er sjovt. Jeg kan godt se pointen i, at man bare kan skrive, at man gerne vil lave den her. Hvad har vi kan lave ud fra garnlager og sådan ting. Men mit garnlager er ikke så stort. Så det har jeg ikke behov for endnu. Jeg har fået solgt rigtig meget ud i det. Jeg har fået solgt rigtig meget ud. Og i dag, der lander en pakke til mig med garn fra... Jeg har købt på Recraft fra Lone af Lonely Sock Lady. Jeg har fulgt hende længe. Jeg har fjernet hende en gang imellem, fordi... Nej, jeg bliver nødt til at fjerne fristelser. Og det bruger jeg fra min Instagram. Jeg fjerner rigtig mange en gang imellem med de her. Fordi jeg bliver fristet. Og så... okay, så kommer de tilbage igen. Men jeg har ikke strikket hendes selvstribende garn. Jeg har strikket et par strømper i garn fra hende. Og det var noget... Det var... den første af Majas strikkeudfordringer. Har det været forrige år? Ja, fordi sidste år var jeg ikke med på den sådan rigtig vej. Det år, hvor jeg strikkede hendes, startede før, jeg strikkede det første halve år. Ja, det var forrige år. Fordi der skulle jeg strikke et par strømper, der hed aks. Som ligesom havde en kornakse ned på foden. Og jeg ville gerne have noget, der lignede, altså havde kornfarve, sådan et godt gult modent korn. Når man kigger ud over sådan en mark. Og der fandt jeg noget på Stævns Garndag.
Så det har været april måneds strømpe, tænker jeg, fordi det var vist i april måned, det var Stævns Garndag. Der var jeg nede sammen med en, der hed Tina. Sidste år kunne vi ikke, og i år, der kan vi heller ikke, for der er til konfirmation den dag. For ellers så Tina og jeg var egentlig meningen, vi skulle have været afsted sidste år sammen, og hun skrev også i år. Har du sat kryds i kalenderen? Ja, bare ikke lige til det. Og det er den eneste gang, jeg stadig ikke i hendes garn. Men der kommer 4 fede med posten i dag. Nu skal det være. Jeg når aldrig at købe dem, jeg gerne vil have hos Lone, når det er. Men jeg fandt på Recraft. Og de bliver jo revet væk derinde også. Så nu skal jeg lige op og finde en rundpind, der er 2,25. Fordi hendes garn er en lille smule tykkere. Hvis ikke jeg kan finde en metalrundpind på 2,25 ind i næstet, så må jeg jo så bare strikke 4 masker mindre på den i stedet for. Det må bare være det. For så passer det med, at jeg også lige kan køre ind og kigge efter en ny hækkelnål fra Clover. Se om der er nogen af dem, der har den derinde. Ellers så må jeg jo bestille den på nettet. Det er der ikke så meget at gøre ved. Og så skal jeg lige ind og kigge ved samtlige slikbutikker, jeg kan finde inde i byen, fordi Freja kører blåt til mig til konfirmationen. Så jeg vil gerne blåt og hvidt og guld. Så jeg vil ind og se, om jeg kan finde noget blåt og hvidt slik, vi kan stille på bordene. Bare sådan for at køre den all the way. Så. Ja. Nu har jeg optaget. Jeg redigerer først senere. Det kan måske være, det først bliver i aften. Eller så når det i eftermiddag. Vi skal til hesten på et tidspunkt i dag. Med Freja. I morgen er det gymnastikdag. Min mellemste er gymnastikpige. Hun har stort potentiale, hvis hun tør at slippe. Men hovedet driller lidt i forhold til at bare ture. Hun kan lave noget rabarflik, og hun kan også lave noget halsgrus af et eller andet. Barani kalder de det og sådan noget. Men hun kan faktisk meget mere, hvis hun ikke lod sig hæmme af hendes tanker overhovedet. Det er lidt ærgerligt. Men sådan er det jo bare. Jeg er der jo selv. Så jeg har de sidste 2 weekender. Ja, det er 3. weekend i streg. For 14 dage siden, der var det både lørdag og søndag. Der var vi i Faxe om lørdagen. Der sad hende og jeg hele dagen. For jeg synes faktisk, det er rigtig hyggeligt. Efterskolerne kommer, og stemningen den er bare fed. Og jeg elsker at sidde og se på gymnastik, og jeg har sjovt nok mit striktøj med hver gang, men jeg får ikke strikke en skid. For jeg er så optaget at se på de her gymnaster. Og søndag var vi i Vordingborg, der blev vi så ikke så længe. Der var vi alle, og Nora og min mand også med. Og i lørdags, der var vi inde i Arena Næstved. Det er DGI's. Det var det også der lørdag og søndag, DGI's forårsopvisninger. Og der sad hende og jeg også inde i arenaen hele dagen til klokken 9 om aftenen. Og det er så fedt med de der efterskoler, der kommer. Det er også fedt at se de små, altså som hendes hold og de andre udtaget hold og sådan ting. Men der sker bare et eller andet mega fedt drive, når der står sådan en efterskole med 120, 140, 160, 200 elever, der bare giver den maks gas og er pissedygtige. Det er så fedt. På lørdag er det kun lokalopvisningen for HG. Selvom vi har en gymnastikforening herude, så har Freja ikke været så glad for den, så hun har faktisk været stoppet i gymnastik i en hel del år, fordi hun kunne ikke lide det. Hun kunne ikke lide at være der. Det er også noget at gøre med, at hun ikke måske altid trives så godt i samvær med dem, hun har gået sammen med. Eller været sat sammen med i skolen og sådan noget. Men i sidste sommer, altså ikke den her, vi kommer til nu, den sidste sommer, der fik vi meldt hende til sommergymnastik ind i HG, og der har hun bare fundet sig det fedeste netværk og veninder og hygge, og har det rigtig godt med dem derinde. Og det er en blanding af 6. til, 13 til 16, 17 år. Den anden dag, der sendte jeg hende, vinterferien, der sendte jeg hende til Horsens. En af pigerne fra gymnastiks far bor i Horsens, så der røg hun på toget mandag morgen og kom hjem igen onsdag aften. Og hyggede sig med en af pigerne derfra, der var derovre. Og det samvær, det sammenhold, det har hun fået sammen med de piger der. Og det er så fedt at se hende. Så vi bruger hele lørdagen
til at støtte op om HG's lokalafvisning. Der kommer en enkelt efterskole, og noget Tingsted kommer også at lave noget opvisning. Og søndag, der skal vi vi snakker om at køre til Tyskland og lige få købt det sidste til konfirmationen og sådan nogle ting. Lave en tur ud af det og hygge os. Ikke fordi det nødvendigvis er super meget billigere, men vi skal også have noget hygge. Så der er ikke så meget striktid. Men det er helt okay. Ja. Vi ses, når vi ses. Tak fordi jeg gider at sidde og høre på, at jeg er ævlet løs en times tid igen. Så der går nok et par måneder. Men savner du mig, så kan du altid skrive til mig på Instagram, hvor jeg hedder Dina Den. Så ja, men tak for den her gang. Ha' det godt. Hej hej.